Hej David. Hej. Hej. Velkommen til. Jo tak. David, som målmand har du fået sådan lidt et kendetegn via det her argentinske udspark. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvad det her argentinske udspark egentlig går ud på? Jo, det er jo et lidt specielt spark, kan man sige, i stedet for en normal højder, som alle kender, alle målmænd kender. Men nej, det her, det er som det hedder sydamerikansk udspark, man kan sige, det er en halvliggende i luften, hvis man kan sige det sådan, og det giver nogle muligheder op i banen, specielt kanterne og måske også bag bagkæden. Det har givet pote i hvert fald i forsæsonen, men også nogle gange allerede i den her sæson, så det er noget, vi bruger, og vi betragter det som et våben, og jeg får fri mulighed til at gøre det. Det er vel meget rart at have hurtige kanter, som Joshua John og Uffe Becker har sigt efter på de der argentinske udspark. Ja, det hjælper lidt. Det hjælper lidt på det. Og så lige måske kunne give den 2-3 meter længere foran dem, så jeg ved, at de når den. Så jo, det giver nogle muligheder. Og hvordan har du det egentlig med at skulle være kendt for et argentinsk udspark? Jamen, kun godt da. Kun godt. Det må da godt være mit kendetegn. Jeg vil gerne, det har jeg sagt hele tiden, jeg vil gerne være den bedste med fødderne i Danmark. Og det, der skal lægges på, det ved jeg godt. Men lige nu går det godt, og teknikken er fundet, så hvorfor ikke bare blive ved? David, jeg kunne godt tænke mig at teste præcisionen i de her argentinske udspark. Er du frisk på en lille konkurrence? Det må man sige. Jeg har stillet et syvmandsmål op nede ved midterlinjen. Skal vi sige, at du har 5 forsøg til at ramme ind i nettet. Hvis du rammer 3 eller mere, så vinder du. Hvis du rammer under 3, så vinder jeg. 10 armbøjninger til taberen. Det er nok til. Jamen, værsgo og forsøg at ramme. Tak. Uha, sidder skarpt. Den sidder i hjørnet. 1-0. Hvem har inspireret dig til det her sydamerikanske udspark? Det har Jesper Hansen faktisk, da han var i IF Nordsjælland. Jeg var jo reserve for ham, og jamen, vi brugte jo tusind timer på at stå og lave det spark. I samarbejde med Lars Høgh og John Bredahl, men det er Lars Høgh, som har introduceret os for det spark. Han kendte en tidligere målmand, som har stået i en sydamerikansk liga har brugt det spark og har taget det med her til Nordsjælland, så det har vi benyttet os af. Det er en skarp FC Nordsjælland målmand. Hvor meget træner du på det her udspark sådan i løbet af ugen? Hver dag. Det gør jeg hver dag. Under vores opvarmning, der har vi først lidt bold i hænderne, og det er flade bolde, høje bolde, og så til sidst så runder vi lige af med de sydamerikanske. Så det er noget, jeg bruger tid på meget i løbet af sådan en uge, og ja, som sagt hver dag. Lidt mere fedt spil, men det tæller. Prøver vi den her. Mange målmænd vil nok foretrække bare at kaste bolden ud, fordi de var mere sikre omkring det. Hvad foretrækker du egentlig? Altså, jeg foretrækker at lave sparket. Det gør jeg. Det er nok, fordi det sidder så meget på rygraden nu. Selvfølgelig et udkast er også godt en gang imellem. Det er slet ikke det, jeg siger, men hvis der er nogle meter, hvis der er, nu siger jeg 20-30 meter, jamen så foretrækker jeg nok sparket. Så det er noget, der sidder på ryggen, og det er gået fint. 3-0. Den sidder der. Det er jo en sikker sejr. Det er det. Prøver vi lige den sidste. Eller... Lad os se, om du rammer den sidste. Jeg satte sig lidt mere. Kommer det højt. 4-1. Jamen, så er det ned, du. Så skal jeg vel ned. Så er det ned. Sådan. Slatne journalistarmen her. Tæller du? Det gør jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er hårdt for en slatne journalist. David, tak for konkurrencen og tillykke med sejren. Ja, held og lykke mod Randers. Ja, tak. Godt. Hej.